Det betyder helt ekstremt, og at vi så kan komme til at opleve de danske tilskuere helt tæt på, hvor de virkelig giver den gas. Jeg håber, det bliver meget det samme, som da vi spillede i Malmø. Det var næsten slutrunde på hjemmebane, selvom det var i Sverige. Men jeg håber på meget det samme, så bliver det virkelig fedt og noget af det største. Det vil være kæmpestort at være med til en slutrunde på hjemmebane. Og det er virkelig et mål og en drøm at få lov at spille en slutrunde hjemme. Den der fantastiske støtte fra hele befolkningen, den er så speciel og så unik, så de 14 dage, det vil være nogen, man både ser frem til og forhåbentlig også vil huske tilbage på, når den tid kommer, som noget meget fantastisk. Jamen, jeg glæder mig rigtig meget til EM 2014. Igen, det bliver vildt fedt at spille på hjemmebane, repræsentere sit land. Det bliver noget af det største, det er der ingen tvivl om. Nu har vi lige haft det OL der og se frem til, så kommer der sådan en der på hjemmebane. Forhåbentlig et af de helt store mesterskaber med udsolgte haller, og vi glæder os rigtig meget.